sammen, og jeg er velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en dag i Kroatien, part 2. Jeg har ligesom lavet en tur til Kroatien, part 1, så jeg bare... Del 2 skal der også laves, men det bliver så bare en dag i Kroatien. Vi skal ned i poolen nu, vi har nemlig spist morgenmad, så vi ses lige bare dernede. Nu er jeg sådan ved poolen. Ja, vi har lige hørt været ude på den her, men jeg vender tilbage, fordi vi skal snart have noget at spise eller en is eller andet. Den er god, mand! Jeg har fået mig sådan en her is her. Okay, lige nu er vi på vej hen til vores værelse. Jeg har nøglerne her. Jeg har lige hørt det ude på gangen, men altså ja, vi skal ned til restauranten, fordi vi skal have noget aftensmad. Klokken er nemlig i hvert fald 8, så vi ses der. Lige nu er vi på restauranten, det blæser, og det tordner, og alt det flyver sådan stolene og duerne. Så jeg har lige hurtigt hentet vores trøjer. Det er simpelthen første dag, at det er så lidt har dårligt vejr. Vi ses på mandag i overmorgen om morgenen. Sådan. Tusind tak, fordi I gjorde så med den her video. Like, subscribe og kommentar, og så ses vi bare i min næste video.